De kan stå tiden og rekorden. Okay, der er fart på. Ja, forbi Kolonihøjen. Det gør de. De går på vinden nu. Op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak. Nej tak. Ja tak. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud det her med. Forbi Kolonihøjen. Op over vinden. Ja, tak. Ja, og de klarer den. De klarer den. Okay, I har den, Frank. I har den. Jeg tror på. Ja, over. Ja. Godt klaret på byen. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Henover forbi Kolonihøjen. Der møder de. Nej. Nej, det mener I. Ja, tak. Okay, god fart. Okay. Kommer I over med den? Ja, tak. Øj. Nej. Det må jeg allerede af her. Cykelbanen, når de kommer kørende ret hurtigt ned. Hurtigt over. Det kan være en hurtig tid der måske. Forbi Kolonihøjen mister lidt tid her. Og de falder i her. Nej, de gør. Okay, jo. Ja.